Hej. Inden du lytter til den her episode, vil jeg lige minde dig om, at når vi laver de her live udgaver af Brian Mørk Show, så har gæsterne jo ikke fået planlagt, hvem de skal være. Det er publikum, der bestemmer, hvilke karakterer det er, når de går ind. Så det, og det er fordi, jeg ved, lige inden de går på scenen, bare sådan, så du ved, når du sidder og lytter til det her, at komikerne, de ikke er forberedt på nogen tænkelig måde. De går direkte ind på scenen, og så sker der magi. Alt det imponerer mig, og jeg håber, det imponerer dig. Og nyd det her afsnit, for det er skægt. I aften er vi ikke i studiet. Vi er på scenen i Nyborg. Mine gæster er nogle mennesker, jeg aldrig før har mødt i mit liv. Jeg håber, det er fremragende. Alt det her intet mindre i Brian Mørk Show. Tusind tak. Velkommen til Brian Mørk Show, som er et show, der er opkaldt efter mig, fordi jeg hedder Brian Mørk, og det er et show. Som sagt, så er vi på scenen i Nyborg. Elskede gamle Nyborg. En by, som er meget tæt på mit hjerte, og som jeg ved alt om. Og det er en købstad på Fyn med 17.192 indbyggere. Det ligger ved Storebælt, ikke? Og er forbundet med Sjælland. Vi har Storebæltsbro, men det ved I selvfølgelig godt. Og jeg tilhører Region Syddanmark, og Nyborg Slot er Nordens ældste kongeborg fra 1170. Den ligger i byen, og ja, hvor Frue Kirke, ikke? Den er fra, jeg ved, er den fra 1300-tallet. Og så vidt jeg husker, så er byen også hjemsted for Danmarks, ja, måske ældste friluftsteater. Nyborg Voldspil, ikke? Og ja, I hedder jo alle sammen Nyborg Genser, men nok om, hvor meget jeg ved om Nyborg. Fordi det skal ikke handle om mig, det skal handle om de gæster, I har i aften. Er I klar til at møde vores allerførste gæst? Ja! Vi skal give en kæmpe stor hånd til en børnehaveleder. Giv ham en hånd. Velkommen. Kom indenfor. Tak for det, Brian Mørk. Goddag. Kom og sidde ned, ja. Tak. Børnehaveleder. Ja. Skal vi starte med at få dit navn? Ja, jeg hedder Due. Jeg hedder Due. Due? Nej, ikke Due. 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 Nej, med D. Jeg hedder Due. Ja. Due. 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 Med D. Due med D. Jeg er næsten sikker på, at jeg siger det med D, faktisk. Du, det er A, B, D. D. E-M-G-O-I-O-K-N-M-N-O-B-Q-A-S-D. Okay, stop her. Du med D. Med far for at komme til at fornærme dig. Ja. Siger du kue? Nej. For du sagde A-B-D-D. Det er amfabenet. Kan du ikke din amfabenet? Har du aldrig gået i... du skal have din børneopbænk tilbage. Det kan jeg godt sige, der bliver mørkt. Ja, du med D. D er ligesom i tango. Tønneslæning. Trumme? Ja, Trumme. Og Torkil? Ja. Tue hedder du. Tue, ja. Velkommen til Tue. Tak for det. Ja. Børnehaveleder. Ja. Hvilken børnehave? Jamen, det er et nyt koncept, som jeg har åbnet. Der er jo mange forskellige børn, der er ude i naturen i dag. Det ved man. De er ude i naturen. De vil gerne ud i naturen, ja, børn her. Ude at give på dyr. Ja. Og der er mange, der går i skovbørnehaver. Ja. Der har jeg åbnet noget nyt. Hvorfor sådan, hvad er det? Det er Danmarks første søbørnehave. Søværens børnehave? Nej, søbørnehave. Danmarks første søbørnehave. Søbørnehave. Ja. Søbørnehave. Alle vi går ud i søen. Er man ikke fysisk ud i selve søen, vel, gætter jeg på?
Jo, altså, det er det nogle gange. Det er det nogle gange. Det er selvfølgelig koldt om vinteren, men så har vi, så har vi bittesmå vaders med. Og med bittesmå mener du børnestørrelse vaders? Ja, børnestørrelse. Ja, aha. 12 år. Men du har endnu ikke fortalt os, hvad den børnehave hedder egentlig. Hedder den bare Søbørnehaven? Det hedder den ikke. Den hedder Duens Døbørnehave. Er det så... Så det er Tues Søbørnehave? Det er det nemlig. Aha, altid også. Lige præcis. Hvor ligger den henne, den børnehave? Den ligger i Kalundborg. Kalundborg? Ja. Ej, det er sjovt. Jeg bor i Kalundborg, simpelthen. Nå? Ja. Ja. Jeg tror ikke, du har gået der. Den er helt ny. Åbnet. Jeg vokser ikke op i Kalundborg selv. Så jeg, der selv. Hvad er det for en sø i Kalundborg? Jamen, det er Kalundborg Dø. Hvad er det, kender sig? Nej, den er også helt ny. En brand ny sø, simpelthen, vi har fået. Ja, det er det. Ja, det er et, vi har gravet i forbindelse med børnehaven. Noget af en opgave. Jeg er glad for, at du er kommet, men jeg har endnu en gæst, vi lige skal hilse på. Ja. Er I klar til at møde vores næste gæst? Ja. Skal I give en kæmpe stor hånd til ingen ringer end en Brøndby-fan? Giv mig en hånd. Kom. Velkommen til. Tak. Sid ned. Tak skal du have. Det her, det er Tue, og hvem er det, du er? Jeg er Brian. Ligesom jeg hedder du Brian. Ja, yeah, hvis du også er Brian. Jeg hedder Brian, ja. Hvad hedder du mere end Brian? Brian Johnnysen. Brian Johnnysen. Brian Johnnysen. Jeg fik ikke færdigt, Tue, hvad du hedder til efternavn, undskyld. Jamen, det var ikke lige klar til dit barnmål. Der tager jeg... Der hedder jeg... du må bare kalde mig Tue. Bare Tue, ja. Okay. Men børnene kalder mig Tue. Børnene kalder dig Tue, ja. Men Brian, velkommen til. Tak. Brøndby-fan. Jeg er helt vild med Brøndby. Ja. Så du er... Helt tosset med. Du er med inde til alle kampene og sådan noget, og har alt tøjet og alle halsterklæderne og den slags. Jeg har halsterklæde. Jeg har jeg, altså. Og også tøj. Ja. Har du sådan Brøndby-huer og Brøndby-flag og sådan noget? Nej, jeg har et hus i Brøndby. Du bor i Brøndby, simpelthen? Ja, det gør jeg. Det er dumt at bo et andet sted, når man nu er så vild med Brøndby. Men er du med til kampen, så er du inde og køber et billet til alle deres kampe? Jeg er ikke sikker på, at vi... Hvad for nogle kampe, du snakker om? De slås nogle gange nede på torvet, men der prøver jeg at blande mig udenom. Nu er der... Det må man ikke, Brimark. Man må ikke snart. Det skal man lære børnene. Det skal man lære andre, for de er helt små. Skal man lære dem det. At de ikke må snås? Må jeg spørge om det? Fordi så skal man sige dem, Dår Danny! Skal man sige dem. Dår Danny! De er Danny! Vær nu Danny! Skal man sige. Dår Danny! Tue, er der en lille chance for, at din talefejl er blevet værre, mens jeg sidder heroppe? Ja, det sker. Jeg har måske... Det værste er, når han er nødt til at sige det 1000 gange. Må jeg høre? Jeg har din don gode minutter. Men Brian, det kan være selvfølgelig, at jeg har taget fuldstændig fejl. Er du, og ret mig igen, hvis jeg tager fejl, er du bare fan af byen Brøndby? Er det der er sket? Jeg er kæmpe Brøndby-fan. Aha, ja. Jeg elsker alt med Brøndby. Også fodbold? Lige på fodbold går jeg faktisk ikke så meget op. Nej. Jamen, hvis du er så... Hvor længe har du boet i Brøndby? Jeg har boet i de sidste 10 år. I de sidste 10 år? Hvor gammel er du? Jeg er... Hvad skal vi sige? Jeg er 30 år. Du er 30 år gammel. Ja. Du flyttede til, da du var 20. Ja. Ja. Hvad laver du til daglig i Brøndby? Jeg er guide. Du er guide? Ja. Ja. Turistguide. Ja, der er meget turisme i Brøndby. Nej. Der er ikke så meget. Nej. Så det er faktisk meget stille og roligt på en område. Så. Det er nok så, du kan leve af det i hvert fald. Ja, i hvert fald ikke død af det endnu.
Så, men det er også fordi, jeg undgår torvet. Der kan I godt gå lidt amok. Ja. Husk, når du er så glad for Brøndby, du siger, du elsker alt ved Brøndby, lige bortset fra fodbold, som begge sagde. Jeg går ikke op i fodbold, jeg ved ikke. Kan du prøve at nævne din favoritting ved Brøndby? Hvad er det allerbedste ved Brøndby? Der er jo så mange... der er et cirkusmuseum. Ja. I Brøndby er et cirkusmuseum. Er det din favoritting i Brøndby? Det er egentlig, jamen, den er rigtig, rigtig hyggelig. Ja, men jeg tror, jeg bad om din favorit. Det, du allermest er glad for ved Brøndby. Middelalderlandsbyen. Er der en middelalderlandsby? Ja. Så når turister vidt, så er man altid middelalderlandsbyen. Okay, er det din favoritting i Brøndby? Jeg vil nok sige, altså mit toilet er nok den ting, jeg bedst kan lide i Brøndby. Hvis jeg skulle vælge en ting, jeg helst ikke ville undvære, ja, så ville jeg nok vælge mit toilet. Aha. Det er jeg også stor fan af. Og det besøger du dit? Ja. Er der så ikke en ting, du ikke, virkelig ikke bryder dig om ved Brøndby? Er du glad for alle ting? Jeg kan ikke lide det, når de slås nede på torvet. Nej, prøv at se, hvad de slås nede på torvet. Ja, men jeg kan godt lide at være her også, fordi jeg tjener ikke så meget som turistguide, men jeg er stadig nok den rigeste i hele byen. Er det rigtigt? Ja, det tror jeg er. Nå, hvad får du til at sige det? Fordi jeg tjener lidt mere, end man får i kontanthjælp. Sådan får man folk i Nyborg til at klappe. Så er det til at spørge, hvor meget er det? Hvor meget man får som turistguide, ja, i Brøndby? Ja. Hvis det er lidt mere end kontanthjælp, hvor meget er det? Ja, det er så lidt mere. Hvor meget får du? Jamen, jeg får også lidt mere end en kontanthjælp, men hvor meget er det præcis, det er kontanthjælp? Ja, det er ikke. Det var jo lidt forskelligt efter, hvor mange kontanter man lige får, når man har brug for hjælp. Er børnehaveleder noget, man lever godt af? Nej. Det er det ikke. Det er det simpelthen ikke. Nej. Men det er din egen børnehave, det er en privat børnehave. Det er en privat børnehave, og man betaler for at gå der. Ja, og hvor mange elever har I? Vi har to. Er det ikke mange? Nej. Men vi er også lige startet. Vi er lige startet, ja. Men det er primært, fordi vi ikke har flere vaders. Nå, så I har faktisk flere ansøgninger, men I har kun to par vaders? Ja, vi har kun to par vaders. Hvor mange ansøgninger ligger der og venter så? Der ligger omkring en 3-4.000. 3-4.000, ja. Der gerne vil gå i... Der gerne vil gå i Søbærnav. Der gerne vil gå i Støen. I Kalundborg, hvor der måske bor 15.000 mennesker. Ja. Det er da lige godt utroligt, ikke? Ja. Det er anden er interesseret i det. Du kan bare sende nogle af dem til Brøndby. Så kan de komme på Cirkusmuseum. Det er rigtig, rigtig fedt. Det er ligesom at være rigtig cirkus, bortset fra, at der slet ikke sker noget. Men så kan man kigge på alt det samme som i cirkus, bare uden at de laver noget. Ja. Har I vand? Er der noget vand? Det er mere konceptet, det er... Vi har en brønd. Ja. Er der en brønd i Brøndby? Ja, der er en brønd. Ja, hvor står den henne? I byen. Ja, hvor hen i byen? Nede ved torvet. Ja, bare adressen. Hvad er adressen dernede? Det er torvet nummer 1. Ja, torvet nummer 1. Der står en brønd. I Brøndby. Hvor bor du hen i Brøndby? Hvad er adressen der? Det er Vestegnen nummer 5. Vestegnen er adressen simpelthen? Ja, det er der. Jeg bor Vestegnen nummer 5. Det er gift. Okay. Men hvis du bare skriver det til Brian Johnson, så finder postmanden det altid. Men det er fordi, det står på døren? Ja, ja. Så er det ikke så mærkeligt. Det er sådan, at jeg finder alle adresser. Prøv at spørge, hvad hedder de to børn, der er i venteliste? Altså, som jeg kom ind til jeres børn her. Det er, vi har i øjeblikket, der har vi lille Noah. Noah, ja. Ja. På 26. 26 år gammel. Ja. Og så har vi Selina. Selina? Ja. Hun er lige fyldt 3. Vi tager alle ind. Vi er rummelige, Brimark. Vi er rummelige. Ja, nu du siger, at I tager alle ind. I har kun taget 2 ind indtil videre. Ja. 26 år gammel. Ja. Er det ikke, igen, jeg er ikke ekspert på området, er det ikke for gammel til at gå i børnehave egentlig? Nej, det er ikke. Nu er han også fra Brøndby, så vi er... Jamen, der går man børnehaven i lang tid. Aha. Det er også derfor, jeg er så vild med at bo i Brøndby, fordi jeg tror også, jeg er den klogeste. Du er også den klogeste i Brøndby, simpelthen? For jeg er gået ud af børnehaven. Kender du ham, Noah? Nej. Har man aldrig hørt ham? Det tror jeg ikke. Har han været på turistguide? Nej, det har han ikke. I skulle komme og prøve at besøge, så kan jeg tage med i middelalderlandsbyen. Hvad er det, der er så fedt ved middelalderlandsbyen? Ja, man ved aldrig helt, hvor den starter. Pludselig så er man bare tænkt, men er det ikke det, vi var lige før? Jo, men det er en meget flydende overgang i Brøndby.
Hvor stor del af Brøndby er middelalderlandsbyen? Den skiller lige mellem min stue og badeværelset. Badeværelset er meget moderne, men stuen faktisk, så bliver det allerede lidt mere middelalder der. Jamen, hvor meget? Køkkenet, der er helt stenalder nærmest. Men hvor meget af byen er middelalderby? Det meste, vil jeg nok sige. Så hele Brøndby er en middelalderby? Ja, meget af det. Hvad var det, der fik dig til at flytte til Brøndby for 10 år? Jeg er fan. Helt vild med det. Synes bare, det er så fedt. Hvor boede du før? Der boede jeg i Nyborg. Aha, hvor vi er nu her på Fyn? Gud ja. Hvor boede du hen her i... Hvad var adressen her i Nyborg, hvor du boede? Hovedgade nummer 8. Hovedgade nummer 8, den findes vel garanteret, gør den ikke det? Jo, jo. Nej, siger folk. Nyborg Nej, er så fantastisk. Nej, jeg flyttede, fordi der ikke var nogen hovedgade. Det er rigtigt. Vildt, at Nyborg ikke har en hovedgade. Brian Mørk Show live-turen lakker mod enden. Maj måned er forbi, inden vi har set os om. Og vi har haft utrolig mange fuldstændig fantastiske vilde jobs rundt omkring i hele Danmark. Jeg vil gerne sige tak til alle dem, der er kommet ud for at se os lave det, der i virkeligheden bare er tosset nonsens. Det har vi været super, super glade for. Der er stadig et par jobs tilbage, som du kan nå med de her sådan, komikere, der skal ud og lave Brian Mørk Show, hvis du er i nærheden af de her byer på de her datoer. Tirsdag den 30. rammer Brian Mørk Show Tostrup med Brian Lykke og Thomas Hartmann. Og på maj måneds aller sidste dag, onsdag den 31., der rammer vi Greve, og det er også med Brian Lykke og Thomas Hartmann. Og så er turen slut. Du er gået glip af det hele, hvis du ikke har set det. Du er simpelthen nødt til at lytte til podcasten, når de udkommer. Og det gør de jo i løbet af næste halvårs tid. Jeg er glad for, at du lytter til det her. Jeg håber, du lytter til alt det, vi skal lave i fremtiden. Tak til jer alle sammen. Nå jo, og så er jeg nødt til at minde jer om, at I skal gå ind på iTunes og give Brian Mørk Show podcast en masse stjerner og en anmeldelse. Fordi vi rører længere og længere ned ad listen, hvilket er tåbeligt, når vi har så mange lyttere. Folk har ikke mulighed for at opdage Brian Mørk Show, når vi ligger langt nede. I er nødt til at få os i top, og det gør vi kun ved at anmelde podcasten og give den stjerner. Så get to it, people! Du boede her i 20 år, simpelthen? Du er født og opvokset i Nyborg? Nej, jeg boede her i 5 år, før jeg boede et andet sted. Jamen, lad os gå igennem, hvor du har boet. Tænkte jeg sgu nok, Brie. Før det, jeg boede her i Fredericia. Mm-hmm. Mm-hmm. Og i Jylland? Ja, det er rigtigt. Ja. Fredericia i Jylland. Ja, og før det? Før det? Hvad var din adresse i Fredericia? Ja, Jernbanegade nummer 4. Ja, og før det? Jamen, jeg har boet 15 år i Fredericia. Der har jeg boet på hotel en gang. Det er et hotel, der hedder Postgården. Postgården? Ja. Det er et meget dejligt hotel. Det er faktisk også en del af middelalderlandsbyen. Du havde boet 15 år i Fredericia? Ja. Og 10 år i Brøndby? Ja. Og 5 år i Nyborg. Og 5 år i Nyborg, det er rigtigt, ja. Det er præcis, den fanger du mig sgu ikke på, den der. Okay. Men du er ikke født i Fredericia? Hvad? Du er ikke født og vokset op i Fredericia? Nej. Født i Nuuk. Hovedstaden i Grønland? Ja. Og deres brønd iskold. Det er derfor, jeg er meget mere fan af Brøndby. Hvor længe boede du i Nuuk? Ja, 20 minutter. Så du blev født i flyet på vej ud af lufthavnen? Jeg blev født, og så sagde min mor, så skrider vi kraftedeme. Ja. Jo, hun havde hørt, der var sådan en god børnehave, der snart ville åbne i Kalundborg. Allerede dengang, det er 30 år siden. Ja, meget langt vinter. Så det er længe siden. Nu har jeg ikke hørt, hvor gammel du er, Tue. Hvor gammel er du? Jeg er lige blevet 40. Du er lige blevet 40? Ja. Men nu hører vi her, at Brian derovre fortæller os, at hans mor allerede vidste, at den børnehave var i tankerne for 30 år siden. I Nuuk? Det var faktisk min første idé til at åbne et koncept i Nuuk. Hvad var det for et koncept? Jeg behøvede ikke at have nogen vaders til søbørnehaven i Nuuk. Jamen det var det. Den blev utrolig glat. Ja. Hurtig. Ja. Det er meget koldt i røven af det. Må jeg spørge, har du stiftet familie og sådan noget selv? Nej. Det har du ikke. Du har ikke fået nogen børn? Det har jeg ikke nu, fordi at, det er jo en, ja, det er jo lidt en historien om, at jeg har jo allerede som 12-årig, der arbejdede jeg som, der fik jeg job som kastralsanger.
kastratsanger. Ja. Hvis vi lige forklare det til nogle af de få lytter, der ikke ved, hvad det er. Det er der, hvor man kan ramme de høje toner. Ja. Fordi man er blevet kastreret. Ja. Der er nogle af jer, der er ikke i Brøndby. De kan ikke ramme noget som helst. Det var desværre det, der fulgte med. Ja. Ja. Jeg var ikke klar over, da jeg meldte mig til det. Men man vil gerne gå hele vejen og være dygtig til noget, det er altid lært. Du skal gøre en indsats. Så, hvad de voksne siger. Da du som 12-årig melder dig til kastratsanger. Ja. Hvad sker der så første dag? Hvordan? Jamen, første dag, så bliver vi lined up på en lang række. Mm-hmm. Der kommer korlederen ind, og de er dårdele. Der kommer han med en lille saks, og der siger han, nu skal I dog helt dele. Og der er ingen på det tidspunkt, der ved, hvad der skal foregå. Nej. Men der starter han så simpelthen fra en ende af. Hvornår går det op for dig, hvad der skal ske? Jamen, det er faktisk allerede fra starten. Men jeg har fået at vide, at jeg kan dog dele, så jeg står dele. Ja, ja. Men jeg diger dele. Og der når han over til mig, og der rammer jeg det høje til. Ja. Første gang, og det tænker jeg, det er en god til det her. Jeg fortsætter. Og hvor længe var du så kastreret, tænker jeg? Jamen, det var jeg til omkring sidst på eftermiddagen. Må jeg spørge, før jeg hopper tilbage til Brian, må jeg spørge, du fik simpelthen, du blev kastreret dengang. Ja. Hvad er det, der er sket, der gør, at du har fået din mandige stemme tilbage igen? Jamen, det var fordi, jeg fik voldsomt tilfælde af polyper. Ja, du fik polyper simpelthen? Ja, jeg fik polyper, og der har jeg fået det indopereret. Den første, det er noget helt nyt teknologi. Som jeg har fået indopereret i kraniet. Mm-hmm. Ja. Der gør, at resonansen, den er dybere. Hvad for en er dybere? Resonansen er dybere. Resonansen er dybere, end man er vant til. Ja. Ja, der har jeg har fået titanium. I hele overgaben. Så hvis du ikke havde titanium, jo, er det noget, du kan tage ud? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Nej. Det hedder, når jeg er blevet kastreret og fået titanium i overgaben. Og det kommer aldrig tilbage. Det er en del af mig. Altså, du kan ikke få børn nu, faktisk. Du kan simpelthen ikke få børn. Nej, det kan jeg ikke. Og jeg kysser også ret hårdt. Må jeg spørge, Brian. Har du fået familie i Brøndby? Ja. Så du er blevet gift og har fået børn? Ja, ja. Nå, hvor mange børn har du? To. Hvad hedder de? De hedder Tony og Randy. Tony og Randy. Ja. Det er en dreng og en pige. Det er to drenge. Det er to drenge. Tony og Randy. Hvad hedder din kone? Hun er Bettina. Hun hedder Bettina, ja. Og hvad laver hun til daglig i Brøndby? Hun er også turistguide. Hun er også turistguide? Ja. Hvor mange turistguide er der i Brøndby? Der er to. Der er mig og Bettina. Ja. Og så kan vi, når der ikke noget tid, der ikke er nogen turister i Brøndby, så kan vi bare vise hinanden rundt. Og det gør I simpelthen hele tiden. Det er meget romantisk. Ja. Hvor gammel er børnene? De er 10 og 12. 10 og 12? Hvem er ældst? Den ene. Det er Randi er den ældste. Randi er den ældste? Ja. Så han er 12 år gammel? Ja, han er 12. Ja. Hvad klasse går man i, når man er 12 år gammel? Så går man i bum, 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 bum. Den femte klasse. Ja, det kan passe med mig. Det gør Randi, han går i femte. Ja. Han er bedst i sin klasse. Til hvad? Til det hele. Bedste til alting? Ja, bedste til alting. Ja. Det er det gode ved Brøndby. Man er også hurtigt den klogeste. Jamen, nu er du heller ikke fra Brøndby. Nej. Er din kone fra Brøndby? Er hun født der? Nej. Hvor er hun fra? Nuuk. Mødte du hende for 30 år siden? Vi tog samme hundeslæde ud derfra. Så du blev født for 30 år siden i Nuuk? Og i løbet af 20 minutter, så smed din mor der op på en hundeslæde og forlod byen. Ved siden af Bettina. Ja. Ude og væk. Hvorhen? Væk. Så tog vi til Fredericia.
for 30 år siden kunne man vel godt tage en flyvemaskine ud af, af Nuuk? Ja, ja, men vi skulle hospitalet, ned i hundeklæden, ned til havnen, kajakken, afsted hen til vandflyveren, så flår vi hjem. Så det er meget normalt. Altså, jeg har været i Nuuk 2-3 gange, faktisk. Du skulle hellere komme til Brøndby, der er meget federe, og det er ikke så koldt. Jeg har faktisk også været i Brøndby et par gange, vil jeg sige. Mm. Har du været i Vestbadet? Nej, hvad er det? Det er sådan et bad i Brøndby. Der har det tit for sig selv. Folk bader næsten aldrig herovre. Men har I også et østbad? Nej. Nordbad? Nej. Sydbad? Niks. Kun Vestbadet. Kun Vestbadet? Ja. Er det en svømmehal, eller hvad er det? Nej, sådan uden dørs. Ligesom en stor, sø. Det er det, faktisk. Ikke rigtigt. Der er aldrig nogen mennesker. Næsten ikke. Er nogen, ved du, er det selv, eller? Nej. Du skal bare komme forbi. Jeg kan godt give dig en tur. Sådan en guide rundt. Ja, det vil jeg gerne. Jeg går ikke sten ud i søen, jo. Du har aldrig set ud i søen? Nej, det er jeg ikke. Hvor mange ansatte har I i børnehaven? Jamen, det er kun mig. Det er kun mig. Er der et risikoelement i at have små børn ude i en sø? Nej. Når du ikke kan gå ud og hente dem? Ja, det kan du selvfølgelig sige. Ja. Det kan du selvfølgelig sige. Men der har vi jo, der uddyrer vi dem med kork. Så de får kork med ud i søen? Ja, det er fra dragter, fra top til tå. Så de er dækket i kork? Ja, de er dækket i kork. For jeg kommer ikke til at ud i søen. Fordi hvis jeg for eksempel går ud i søen og snubler over en del, så har jeg så dumt hoved. Men er titanium ikke en af de letteste metalformer? Så tror jeg, at jeg skal ud i søen næste gang. Nej, det er, for jeg har ikke gået ud. Jeg har ikke tjekket det. Mine børn, de drukner aldrig, når vi er i Vestbad. Hvordan kan det være? Fordi da de var helt bismå, og inden de rigtig skulle svømme, så fik de bare sådan nogle stramme badebukser på. Ja. Og så spiser de med rigtig mange grøntsager også. Mm-hmm. For så når de pøler, så bliver jeg jo de altid en flyder. Så når de sked i bukserne ude i søen, så er de flød lige oppen på. Det er smart. Men med tyngdepunktet, vil det ikke betyde, at deres hoved vil være nedad og benene opad? Nej. Vil jo. Det ikke helt automatisk være, at de bliver svuppet rundt? Men man ved altid, hvis de så ligger der, fordi så alle andre i søen, til dem, der rigtig siger til, der er nogen, løber langt væk, og så kan man se, der ligger Randi og Skuldi helt alene. Så kan man ikke ud og samle hende op. Så det skete rigtig mange gange? Jamen. Rigtigt. Det var en dreng. Synes, det er strengt, du antager hans køn. Hvad er det, der finder til at sige, hun er Randi en feminin dreng? Vi har aldrig rigtig helt fundet ud af det i virkeligheden. Er det fordi, hun har gået til hun er en af de få kvindelige kastralsangere, der findes. Ja. Hvilket kor synger hun med i? Brøndby-koret. Yes. Hvad hedder det kor, du var med i, Tue? Jamen, det hedder haiku-koret. Haiku-koret? Ja. Men haiku, er det ikke et japansk lille kort? Jo, det er det. Ja. Vi synger kun på... Det lyder spændende, det vil jeg gerne høre mere om. Hvad mener du? Vi tænker kun på korte digtform. Aha. Ja. Hvordan, ja, nu vil jeg jo være en dårlig vært, hvis ikke jeg... Bare lige her på falderæbet. Lige her til allersidst, om vi ikke kunne få et lille... Ja, sådan skal jeg... selvfølgelig, der kan vi jo... Det er noget, man lærer i haiku, det er, at man kan digte om alt. Så man skal bare have et emne. Skal det være børnesange? Skal det være... Hvor mange er der i koret? Jamen, det vi var omkring... vi startede med at melde os 10 til. I Randis kor, der er rigtig, rigtig mange. Ja. I over 1000, så står de på sin store tribune og synger. Er der en lille chance for, at din datter er Brøndby fodboldfan? Nej, hun går til kor. Så løber der en masse agenter rundt nede foran, og fik der med arme og ben, for at få dem til at synge alt, hvad de kan. Og så synger de den her. Det er god. Går hun også til en form for vold? Nede på torvet en gang imellem. Men vi skal have et emne til dig, simpelthen.
Ja, det kan være en fodboldsang, for eksempel. Ja, vil det være et godt emne, en fodboldsang? Ja. Jamen, så synes jeg, vi skal høre et haiku-digte, korsang om fodboldsangen. Jeg håber, vi optager det her. Ja. Jeg kan lige vende den rigtige, ja. Den rigtige tone. Selvfølgelig skal du det. Giv en hånd til Tue. Giv en hånd til Brian fra Brøndby. Og uden nogen årsager, giv en hånd til Jacob Wilson og Anders Fjeldsted. Og tak for i aften. Ha' det godt. Brian Mørk!